Det er vigtigt at bevare kunstnerhjem for offentligheden, fordi man ved at besøge en kunstnerhjem får en anden indgangsvinkel til den pågældende kunstners værker. Man får det i en sammenhæng med kunstnerens liv og familie og almindelige udviklingsmæssige og personlige rammer. Men derudover er Malergården helt specielt ved, at det er et kunstnerhjem, der er blevet til fra starten af, at hele Malergården er bygget af familien, af Sigurd Svane og Agnete, da de besluttede at flytte væk fra København, flytte ud på landet og starte en ny verden. Jamen, han solgte mange billeder. Han var en af de kendteste malere i det 20. århundrede. Han var faktisk en af pionererne sammen med Harald Giersing, da den moderne danske malerkunst blev til lige efter århundredeskiftet. Men så fandt han sin egen naturalistiske stil, både lidt inspireret af impressionisme og ekspressionisme, og det er det særlige personlige syn på landskabet eller på figurer. Det holdt han fast ved i alle de mange år, han malede. Da de tog ud på rejserne, der var Sigurd Svane omkring 70 år, så det var et aldrende par, der kastede sig ud i nye udfordringer. Det, der gjorde det helt specielt, det var, at de i 1952 fik en Bedford-lastbil, som hustruen Agnete, der jo havde meget store arkitektoniske evner, og som foruden Malergården havde bygget to huse tidligere, hun byggede også husdelen på lastbilen. Og med dette meget specielle, måske Danmarks første autocamper, der var de jo, der havde de jo deres eget sneglehus med, og det vil sige, at de var hjemme lige meget, hvor de var. De nød rejsen, de nød muligheden af, at man kunne komme et sted og slå sig ned og være der et stykke tid og bruge motiverne op. Og de var meget, meget gode til at komme i kontakt med befolkningen i Spanien og Portugal.